I vores programrække Troen nær dig er vi kommet til asatroen. Familien Hornemann Nielsen, der bor i Brastrup, er medlemmer af Danmarks eneste anerkendte ase- og vanetrossamfund, Fornsider. De har tilpasset troen på Thor og Odin til et almindeligt familieliv. I tidernes morgen var intet til, ej sand eller sø eller svale bølger. Der fandtes ej jord eller himmel for oven, men af Ymers kød blev jorden skabt, og af knoglerne klipper, og af den rimkolde jættes hjerneskal himlen. Sådan boede en asatroende familie i vikingetiden. Sådan bor en asatroende familie i dag. Morten, 28 år, Nana, 25 år, og Jarl på 2,5 udgør familien Hornemann Nielsen. Det er ikke noget mærkeligt noget, vi går og laver. Altså, det er en tro ligesom alle andre, kan man sige, og som har sine ritualer. Parret dyrker de gamle nordiske guder, der kan hjælpe dem i forskellige situationer. Der er nogle kræfter, vi kan henvende os til, tror jeg. Det er min erfaring, at hvis man har brug for det, hvis man tror nok på det, så kommer der en hjælp eller nogle tegn i en eller anden form. Et hvert menneske i løbet af sit liv kommer til nogle forskellige, hvad siger man? Perioder? Perioder, ja. For eksempel, det kunne være fødsel, det kunne være sygdom, det kunne være død, det kan også være den store forelskelse. Altså, og jeg tror bare, at der er en Gud til hver af de her perioder. Freja er kærlighedens og frugtbarhedens gudinde. Hun bor i Folkvang og drager rundt i himlen og på jorden i en vogn trukket af katte. Lige i det øjeblik, da jeg fandt ud af, at jeg var gravid, jamen, så tænkte jeg da helt sikkert på, at Freja har haft en finger med i spillet. Morten han fyldte 25 år, så havde jeg valgt at male det her til ham i fødselsdagsgave, og det forestiller så et elskende par. Det er taget fra en helleristning. Og heroppe, der har jeg med runer rundt om, har jeg skrevet et vers, hvor jeg beder om Freja hjælp til vores projekt med at blive gravid. En mand? Nej, far. Nå, ja, det er rigtigt. Er det far? Som andre asatroende bloder familien 4 gange om året. I en rundkreds omkring et bål ofrer de til guderne og håber, at de hører dem. Vi var til blod op i en skov op i Silkeborg den 23. september sidste år, og der valgte jeg under det blod at brænde min recept på p-piller og bad om Freja om hjælp igen anden gang. Frigg er modergudinde og beskytter af familien. Hun er en af Odins 3 hustruer og mor til lysets gud Balder. Hvis alt andet går galt, så skulle det gerne være familien, man kan falde tilbage på. Og det forestiller simpelthen et knæsætningsritual, hvor familien er i højsædet, og der er både dyr og børn med, der viser, at det er familien. Hvor faren står og løfter barnet op til guderne for at fortælle, at det her det er min søn eller min datter, som skal optages i slægten. Han blev knæsat, i stedet for at blive døbt. Så fik han sit navn, og han blev optaget i slægten. Ja, det er jo i bund og grund, at jeg ved går mig, at det er mig, der har lavet ham, og jeg skal sørge for ham, og sørge for Nana og den slags. Det er ikke en optagelse i religionen, det er en optagelse i slægten, i familien. Og så må han så selv vælge til den tid. Thor er søn af Odin. Han er den stærkeste blandt guder og mennesker, og med sin hammer Mjølner beskytter han verden. Men de har spurgt op i Netto flere. Jeg har været op ad 2 omgange og købt salt. De har spurgt interesseret til, hvad det skulle bruges til, for det kunne da ikke være til personlig forbrug, mente de. Familien Hornemann står over for store forandringer. Foruden det nye barn, der er på vej, flytter familien snart til England, hvor Morten har fået arbejde.
Derfor har familien offret deres 2 geder for at bede om styrke. Vi havde en, der autoriseret til at klappe dem i nakken med en boldpistol. Men jeg skal også have halsen over på med den her. Hvad siger man noget, når man gør det så, eller hvad? Ja, men det er personligt. Så vi har gjort det med så meget vi kunne tage hensyn til dyrene som muligt. Odin er den øverste gud og høvding i Valhalla. Som den viseste af guderne kan han forudsige alle menneskers skæbne. Det er en kamp for parret at blive taget seriøst af omverdenen. Men jeg har haft problemer på nogle arbejdspladser, hvor folk de har fundet ud af, at hvor de ikke rigtig kan styre sig. Der kommer det der mobning og den slags. Der har varet i længere tid, og så går man sgu blive sur og hissig. Nogle gange vil lige tage dem på en mands hånd og forklare dem, hvad man synes om det med. Også den nærmeste familie har været skeptiske. De kunne slet ikke forholde sig til det, og de spurgte sådan noget om, vi så skulle ud og drikke blod og tage på togt, og altså alle de der uvidende spørgsmål kom. I starten der troede mine forældre, at det var en sekt, jeg var på vej ind i, og det var noget forfærdeligt noget. Ja. Så der har været nogle slåskampe, ikke? Ja. Men de accepterer det da nu, altså. Ja, de er jo nødt til, jo. Det er ikke noget, jeg skulle have sagt til det. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Her skal ingen ufred herske, ej svig sås og ej svær råde. Her skal skyldfri skare mødes, og i lys leve lykkedage. Fornsider blev i december 2003 anerkendt af Kirkeministeriet. Trossamfundet har i dag på landsplan ca. 600 medlemmer.